velkommen tilbage. I dag har jeg tænkt mig at tale om min hudplejerutine og hvad jeg gør, inden jeg går i seng om aftenen, fordi der er rigtig mange af jer, der har spurgt ind til. Så det første jeg gør, det er, at jeg renser min makeup af, og da jeg bruger en foundation, som er tårefast og regnfast, så sidder den ret godt, så den kommer ikke af ved, at jeg bare renser med min almindelige ansigtsrens. Så derfor så bruger jeg min Estée Lauder Take It Away Gentle Eye and Lip Longwear Remover. Så den er også rigtig, rigtig god til, hvis det er, at du har vandfast mascara på, eller en langtidsholdbar læbestift, fordi den fjerner virkelig alt. Den er fantastisk, jeg elsker den. Når jeg så har gjort det, så tager jeg min Clarisonic, som jeg elsker overalt på jorden. Den er jeg rigtig, rigtig glad for. Den er fantastisk til at rense huden med, fordi den renser huden op til 6 gange bedre end med manuel rensning. Og så gør den også, at din hud kan absorbere dine hudplejeprodukter, som du påfører efterfølgende, op til 67 gange bedre. Så derfor så bruger jeg altid den her, bruger den faktisk for det meste både morgen og aften. Og det man gør, når man bruger den, er, at du bare lige gør dit ansigt vådt. Det gør jeg selvfølgelig efter, jeg har fjernet min makeup med min makeupfjerner, jeg lige snakker om fra Estée Lauder. Og så putter jeg mit renseprodukt ned i det lille bitte hul, der er her i midten. Og så starter den ellers bare, og så renser jeg ansigtet. Og det, jeg renser med, er min Ole Henriksen, som er den, der hedder Aloe Vera Deep Cleanser. Og den er til sådan en fedtet hud, og min hud den fedter ret meget. Og jeg oplevede, hvis jeg giver den for sådan fugtgivende produkter, så går den helt amok, og så får jeg sådan nogle små mærkelige røde knopper i hele ansigtet, så det er den ikke særlig godt af. Så det er den, jeg bruger. Jeg kan huske, at jeg var yngre, der havde en virkelig, virkelig god oplevelse med den her grønne serie, fordi at jeg har problemer. Mit største hudissue er mine porer omkring min næse især er ret store. Så der havde jeg rigtig, rigtig stor succes med hans Squeeze Relief Tonic. Så da jeg var på udkig efter en ny renseserie, så tænkte jeg straks selvfølgelig, at det skulle være denne her. Men altså nu har jeg brugt den i ret lang tid, og jeg synes bare ikke, jeg får desværre ikke helt samme effekt, som jeg kunne huske, at jeg havde dengang. Så, men whatsoever, så bruger jeg i hvert fald den her som ansigtsrens, og den bruger jeg både morgen og aften. Og til Skin Tonic, som jeg påfører efterfølgende, der bruger jeg så min Breeze Relief Tonic, som jeg engang elskede rigtig, rigtig højt, men desværre ikke så meget mere. Når du bruger din Skin Tonic, så sørg for, at når du ligesom har taget det produkt på vatrondellen, som du skal bruge, så sørg for, at du kun kører den sådan en gang over hele ansigtet, og ikke bliver ved med at køre rundt forskellige steder, fordi at så spreder du altså bakterier og snavs i ansigtet. Så man skal bare kun lige køre sådan en gang over det hele. Det er et rigtig, rigtig godt tip. Efter det, så bruger jeg en serum. Lige nu er jeg sådan lidt på udkig efter en ny serum, så jeg er lige i gang med at prøve rigtig mange forskellige. Men det er primært til pore minimizing, fordi at jeg som sagt virkelig hader mine porer rigtig, rigtig meget. Så jeg prøver at gøre alt, hvad jeg kan for at få dem til at forsvinde. Så hvis du har et tip, så skriv det endelig til mig, eller hvis der er et eller andet, jeg skal prøve. Så det bruger jeg ikke rigtig nogen bestemt lige nu, fordi som sagt, så er jeg lige i gang med at prøve lidt. Men som dagcreme og også som natcreme faktisk, der bruger jeg også den grønne fra Ole Henriksen. Og det jeg rigtig godt kan lide ved den, at den tørrer enormt hurtigt ind i ansigtet. Og den gør også, at den holder mig mere mat hele dagen. Og så når jeg skal lægge makeup om morgenen, så skal jeg ikke sidde og vente på, at den tørrer helt ind i huden, for det gør den forholdsvis hurtigt. En gang imellem, specielt når jeg har været ude at træne, så er jeg enormt rødblussende i ansigtet, hvilket jeg også dagligt har problem med, at mit ansigt sådan ret hurtigt blusser rødt op. Men når jeg er ude at træne, så bruger jeg den her lilla creme fra Ole Henriksen, fordi at den er rigtig, rigtig god til ligesom at berolige huden og tage lidt af det værste, hvis man har noget rød med i huden. Et tip også til, når det er, at du bruger dagcreme, er, at der er rigtig, rigtig mange, der tror, at jo mere, jo bedre. Men faktisk med de fleste dagcremer skal du altså ikke bruge særlig meget til din hud, så rigtig, rigtig mange kommer til at bruge for meget af deres dagcreme eller ansigtscreme mere end højst nødvendigt. Så det er i hvert fald et lille sparetrik, at måske eventuelt spørge, når det er, at du køber den, hvor meget produkt du skal bruge ad gangen, fordi oftest er det meget mindre, end man tror.
Og så en gang imellem, så bruger jeg en ansigtsmaske, of course. Og den her er min favorit lige nu. Den er fra GlamGlow. Og det er selvfølgelig også en pore minimizing maske. Jeg synes, den er fantastisk. Lige så snart du tager den på, kan du bare se, hvordan den bare suger alt sådan snavs ud af dine porer. Det er helt fantastisk. Jeg er virkelig begejstret for den. Så den er virkelig, virkelig værd at bruge penge på. Og de findes også i andre typer. Deres ansigtsmasker er generelt bare vildt fantastiske. Så hvis du er på udkig efter en ny ansigtsmaske, uanset hvilken hudtype du har, så skal du helt klart prøve at kigge efter noget fra GlamGlow. Og det kan forhandles i Sephora. Clarisonic er også helt fantastisk til, hvis man har virkelig problemfyldt hud. Der er faktisk nogle kosmetologer, der har udtalt, at de aldrig nogensinde har oplevet noget, der kan fjerne sådan akneproblemer og problemfyldt hud, som en Clarisonic kan. Jeg har brugt min i en 3 ugers tid, tror jeg, og jeg kan godt se forbedringer, men jeg er ikke helt derhen endnu, hvor jeg kan se det optimale resultat, men det er også fordi, jeg ikke har prøvet den, altså brugt den længere end de 3 uger. Så der går nok lige en 2 ugers tid endnu, så kan jeg begynde at se de vilde resultater. Men det skulle nemlig også være vildt fantastisk til at få porerne til at trække sig sammen også. Så det venter jeg på. Det tror jeg var det hele, jeg havde omkring min aftenrutine og min generelle hudplejerutine. Tak fordi I så med, og vi ses snart igen.